Hej kære aarhusianske kammerister, tusind tak for en rigtig dejlig fødselsdag i dag, og jeg kan med stor glæde fortælle, at vi fik spist alle lagkagerne, så det var godt gået. Og så blev jeg jo lidt overrasket, fordi at Pia, som tilsyneladende er formand for noget, der hedder Karmaudvalget, som jeg altså ikke kender noget til, men som åbenbart er blevet skabt herovre. Pia er blandt andet hende, som arrangerer middagene før festerne. Hende og nogle af de andre, blandt andre Tina og Lone fra Velkomstkomiteen, gav mig simpelthen den flotteste. Og Else Marie fra Aalborg gav mig den største, flotteste buket solsikker. Den ligger nede i bilen, så den kunne ligge i kulde. Og de holdt en meget, meget sød tale for mig og sagde, ej, tak Lone, fordi du skaber rammen og gør alt det her for os. Og jeg bliver som selvfølgelig helt rød i hovedet og vidste ikke helt, hvad jeg skulle sige. Men nu er jeg sådan kommet i tanke om, hvad jeg gerne ville have sagt, hvis jeg havde kunne sige noget ordentligt. Og det er, at det, som jeg er rigtig glad for, det er, at I udfylder den ramme, som jeg skaber. Fordi mit mål, mit ønske og min drøm med Karmaklubben, det var at skabe et sted, hvor så nogen som mig kan komme, som bare gerne vil danse, og som ikke gider at først skulle starte med at danse kl. 1 om natten, og som ikke gider at sådan noget kødmarked sådan noget, men som bare gerne vil danse, ligesom jeg gør hjemme i stuen, bare sammen med nogle andre. Og det har I jo skabt for mig, med mig. Så det er jer, den rigtige tak går til. Og selvfølgelig til de folk, der hjælper mig. Nu nævnte jeg lige Velkomstkomiteen. Det var også en af mine drømme og ønsker omkring Karmaklubben. Det var, at man skulle kunne komme alene og føle sig tryg og have mulighed for at møde nogle mennesker. Velkomstkomiteen er et bord, hvor der står en buket blomster på. Og så har jeg nogen, som sidder i Velkomstkomiteen og byder velkommen til de nye. For jeg tror, de fleste kender den der følelse af, at man vil helt vildt gerne ud og danse. Men der er ikke lige nogen, der kan, eller den, man havde aftalt med, springer fra i sidste øjeblik. Og så sidder man bare der med al sin danselyst, og kan ikke føle, at man kommer afsted. Men det kan man i Karmaklubben. Og det, der er rigtig vigtigt i tilværelsen, tror jeg, det er, at man ikke brænder inde med al sin livsglæde og sin kraft. Men at man kan komme ud og udtrykke. Og så talte jeg jo med folk i går, som jeg altid gør. Og jeg synes lige, I skal høre, hvor national Karmaklubben i Aarhus er. Vi havde en fra København, som kom. Jeg blev godt nok overrasket over at se hende. Så har vi fra Aalborg. Der er nogen, der kører helt fra Sønderborg. Fra Odense, Fredericia, Middelfart, Vejle og Ringkøbing. Det er så meget godt gået. Så tusind tak til jer, der tilbagelægger kilometer i bilen. Jeg er taknemmelig for, at I kører. Tak. Tak, tak. Og apropos tak, så er der taknemmelighedssedler, som jeg lige vil læse op for jer. Taknemmelighedssedlerne, det er jo sådan nogle frivillige post-its her, som ligger rundt omkring, så man kan skrive på, hvad man er taknemmelig for. Sætter man dem op på væggen, de bliver samlet sammen, og så læser jeg dem op her, så de kan glæde os alle sammen. Yes. At min veninde gider danse med mig. Min dejlige veninde, Kivs, tror jeg, der står. At jeg kan overvinde mig selv, og at snæversynethed kun findes i begrænset omfang. At alle gider danse. Ja, det er derfor, det hedder dansefest i Karmaklubben. Så er der en, der er taknemmelig for sine børn. At jeg har mødt verdens dejligste pige. Så er der en, der kort og godt er taknemmelig for at leve. At jeg kan nå at danse hele 2 gange i Karmaklubben i min efterårsferie. Ja, for vi har jo fest igen på lørdag den 20. oktober. 20. oktober er deres Funk & Soul Fest i Aarhus igen. At jeg har så meget i mit liv at være taknemmelig for. Sanselighed og lyst, børn, venner, livet, hurra for det. Nå, godt. At der er lys for enden af tunnelen, når alt er mørkt og trist. Se, det er sådan her, man bliver glad for at læse, ikke? For der er simpelthen en, der står et lidt mørkt sted, som man alligevel vælger at komme og danse. Og sådan som jeg i hvert fald oplever sådan en god danseaften, så er det sådan, at ligegyldigt, hvor man står henne, hvis man er et sted, hvor sådan energien er lav, eller hvordan man nu vil udtrykke det, så kan man træde ind i et sted, hvor man kan give den gas og glemme sig selv, og glemme det, man nu står i, og overgive sig fuldstændig til musikken, og til dansen, og til de mennesker, og til dem, man snakker med, eller bare til sig selv. Og så er der noget, der letter i en. Det er der i hvert fald meget ofte. Og så er det meget godt at komme afsted, selvom man ikke rigtig gider. Så gør det alligevel. For livet er en taknemmelig. For min mega nice bror, som også kan danse, og for hans kæreste Lone, hilsen eks, gæt hvem. Jeg tror, det er Johnny der. Jimmy, undskyld. Min drømmemand og min skønne søn. For livets lethed. Jeg er taknemmelig for at kunne danse 30 meter. Et benet. Det er der også plads til. Jeg elsker dig, Peter, står der. Jamen, det er dejligt. Det er godt, I også kan bruge de her til lidt beskeder imellem. Jeg er meget taknemmelig for Pernille.
Jeg er taknemmelig for sejlsport og det kubanske begyndersalsa-team. Jeg er taknemmelig for mine kolleger, som støtter mig også når livet er når tingene er svære. At smerte er vendt til glæde. Glæde over den, jeg er og over livet. At danse, at leve, at elske og at være. At leve igen. For at mine venner og låne i en svær tid. Tak til Karma-klubben. Hilsen Thomas. Ah, jeg ved godt, hvem det er. Jeg kan godt huske, at Thomas han kom i Karma-klubben første gang. Der var han ikke særlig glad. Men han overvandt sig selv. Og nu er han en af dem, der hopper og danser allerhøjst derinde. Selvom Karma-klubben er for glade mennesker, så er det også for mennesker, som ikke er glade udenpå, men som gerne vil være det. Og så i Karma-klubben, der kan skallen blive knækket, om man så må sige, hvis man leder den. Ja, nu vil jeg tage ud og holde bogreception. Og hvis I når at se det her søndag den 14. oktober, så er der bogreception nede på Coupé fra 14 til 17, hvor Umar og jeg, vi holder bogreception for vores bog Slip Slikket. Og selvom det øs regner, så er der masser af plads til paraplyer og plads til jer. Så det vil være rigtig dejligt at se jer. Vi ses om en uge. Ha' det godt.